til side. Ja. Sådan der, ikke? Her. 14 års fejl. Kom så. Pas, Emil. Han løber ikke så hurtigt, ham der store. Godt, Victor! Emil, kald på den. Kom nu! Sådan. Godt, Emil! Det gjorde Nas. Emil, kom. Jeg vil ikke. Emil, kom. Eller Niklas. Helt foran. William. Venstre. Ja. Slå foden. Det er sådan nogle kampe her, vi godt kan gøre det. Det er nødt til at trække dig ud her, for ellers laver du fisk. Det spiller ind. Så får du gult kort. Du skal bare være noget hurtigere, Emil. Så har du ikke fået det der hug over føden. Du skal bare stå og vente på, at de kommer derind. Det er for ringe. Emil. Du må ikke grine, når du er af. Kommer. Og Oliver er helt på tærs. Sådan, det er flot. Så løb med. Bare udmærket. Kommer jeg ind? Ja, det tror jeg. Eller kom bare igen, det er ikke pytter. Så kører du på hver. Eller jeg, du skal. Kom i, Simon, arbejde. Sådan, ja. Lige på jorden. Det er godt.